Vi skal synge salme 379. Der er en vej, som verden ikke kender, den livets vej, som mig er gjort med hænder, en lønngangsti, hver sten forbi, til livets land med glædens kilder. Sig åbne må de tykke mørke skove, og spærer må den skøre og falske vove, det høje fjeld, det skumle hel, kan livets vej for sig spære. Just for de små er løngangstien lavet til trygt at gå i ørken og på havet, på troens grund i allen stund, ved midnatstid som midt på dagen. Den vej på jord til himlens høje sale, sig selv som snor igennem skyggedale, som solsprængt sky af dagen ny. På Herrens vej er hver en skygge. Vel tårnes stryg er stien somme steder, men Rosenby, som soven er med glæder, af Jesu røst og vokser trøst, med rosen læges tornestikke. Den vej på jord til livets land og lykke er Jesu ord, med stråle glimt i skygge, de strækker sig til himmerig, hvor de kom fra, hvor de har hjemme. Med Jesu ånd, Guds menigheds er nåde, vi hånd i hånd, på kærlig børnemåde, går trøstig frem til glædens hjem, til faderhuset i det høje. Alsom vi går, vi dog af Gud og blærer os til at forstå, vi hæves og vi bærer os i levebånd af livets ånd og af vor faders engleskare. Nåde være med jer og fred fra Gud vor Fader og Herren Jesus Kristus. Lad os alle bede. Herre vor Gud, himmelske Fader, du som i god og faderlig hensigt opdrager dine børn under prøvelser her på jorden, for at vi skal dele kår med din enbårne søn, både i lidelse og siden i herlighed. Vi beder dig, trøst os ved din helligånd under prøvelser og kors, for at vi ikke giver op, men holder fast ved den trøst, at vor lidelse efter din søns tilsagn kun skal vare en kort tid, og derefter skal evig glæde følge. Hjælp os til, at vi i dette håb kan overvinde al ulykke med tålmodighed og blive evigt salige ved din søn Jesus Kristus, vor Herre, som med dig lever og regerer i Helligånds enhed, en sand Gud fra evighed og til evighed. Amen. Nu vil jeg læse et stykke fra den bog i det Nye Testamente, der handler om, hvordan det gik dem, der levede tættest på Jesus.
Bogen kaldes Apostlenes Gerninger. Vi skal i dag høre om et sammenstød mellem jøderne og apostlene Peter og Johannes, som helbredte en mand. De blev så kaldt ind til forhør hos de ledende jødiske præster, hvor de skulle aflægge regnskab. Der forkynder de deres tro på Jesus som Guds søn og verdens frelser. Også selvom de risikerer at blive stenet eller korsfæstet til døde. Denne hellige lekse skrives i apostlenes gerninger. Da Peter og Johannes i templet havde helbredt en lam mand, hentede rådet dem ind og spurgte dem, med hvilken magt og i hvilket navn har I gjort dette? Fyldt af Helligånden svarede Peter dem, folkets ledere og ældste, når vi i dag bliver forhørt på grund af en velgerning mod en syg mand, hvordan han er blevet helbredt, så skal I alle, ja, hele Israels folk vide, at det er i Jesu Kristi Nazareans navn, ham som I korsfæstede, men som Gud oprejste fra de døde, at denne mand står rask foran jer. Jesus er den sten, som blev vraget af jer bygmestre, men som er blevet hovedhjørnesten. Og der er ikke frelse i nogen anden, ja, der er ikke givet mennesker noget andet navn under himlen, som vi kan blive frelst ved. Amen. Og lad os sammen bekende vores kristne tro. Vi forsager djævelen og alle hans gerninger og al hans væsen. Vi tror på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber. Vi tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaret til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, opfaret til himmels, siddende ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Vi tror på Helligånden, den hellige almindelige kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv. Amen. Og vi skal nu synge salme nummer 7. Herre Gud, dit byer navn og ære, over verden højt i agt skal være, og alle sjæle, de trætte talle, alt som har mæle, de skal fortælle din ære. Gud er Gud om alle land og yde. Gud er Gud om alle mand var døde. Om slægt og svimle, blandt stjernestimle, utallig vrimle, i høje himle, Guds ryde. Høje hal og dybe dal skal vige, jord og himmel falde skal til lige. Hvert fjeld, hvert tinde skal bredt forsvinde, men op skal rinde som solens skinne, Guds rige. I Faderens og Sønnens og Helligåndens navn. Amen. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Johannes. Jesus sagde, jeres hjerte må ikke forfærdes, tro på Gud og tro på mig. I min faders hus er der mange boliger. Hvis ikke, ville jeg så have sagt, at jeg går bort for at gøre en plads rede for jer. Og når jeg er gået bort og har gjort en plads rede for jer, kommer jeg igen og tager jer til mig, for at også I skal være, hvor jeg er. Og hvor jeg går hen, derhen kender I vejen. Thomas sagde til ham, Herre, vi ved ikke, hvor du går hen. Hvordan kan vi så kende vejen? Jesus sagde til ham, jeg er vejen, sandheden og livet.
Ingen kommer til faderen uden ved mig. Kender I mig, vil I også kende min fader, og fra nu af kender I ham og har set ham. Filip sagde til ham, Herre, vis os faderen, det er nok for os. Jesus sagde til ham, så lang tid har jeg været hos jer, og du kender mig ikke, Filip. Den, der har set mig, har set faderen. Hvordan kan du så sige, vis os faderen? Tror du ikke, at jeg er i faderen, og faderen er i mig? De ord, jeg siger til jer, taler jeg ikke af mig selv, men faderen, som bliver i mig, gør sine gerninger. Tro mig, at jeg er i faderen, og faderen er i mig. Hvis ikke, så tro på grund af selve gerningerne. Amen. Da jeg til i dag har optaget en video, og altså ikke livestreamer fra kirken, så har det givet mig mulighed for at klippe nogle små film sammen, så vi får både bedeslag inden andagten, samt billeder som en del af min prædiken. Selvom jeg inderligt havde håbet, at livestreamingen ville fungere, sådan at vi kunne samles på samme tid, selvom vi ikke kunne samles på samme sted, så ser jeg det positive i, at en video giver mig nogle andre muligheder. Det håber jeg også kan give større udbytte for jer af andagten. Evangelieteksten til i dag står som noget ganske særligt for mig, for det var fra denne tekst, at min præst for 21 år siden valgte det bibelcitat, som blev mit konfirmationsord. Jeg blev konfirmeret i Ål Kirke i Oksbøl. Og selvom jeg desværre ikke kan huske så meget andet fra den gang, da jeg gik til præst, så kan jeg huske, at vi var over i kirken og se på de mange flotte ting inde i kirken og høre sognepræsten Anna-Grete Christensen fortælle om kalkmalerier, våbenskjolde, døbefond og prædikestol og meget, meget mere. Især prædikestolen fangede min opmærksomhed. For udover de imponerende udskæringer og flotte farver, så stod der noget på et sprog, jeg ikke kendte. Det viste sig, at sproget var latin, og som en anden spørgehjørne, så spurgte jeg meget ind til, hvad der dog stod og hvad det dog betød. Der var et billede af Jesus på prædikestolen, og under ham stod der på latin, Ego sum via veritas et vita. Det betyder, jeg er vejen, sandheden og livet. Og det er jo netop det, vi i dag har hørt fra evangelisten Johannes. Det lille bibelcitat, der blev mit konfirmationsord, har på en måde fyldt hos mig og fulgt mig lige siden. Det har ligget i baghovedet, og når jeg er stødt på citatet i andre sammenhænge, så har det givet sådan et lille gip i mig. Det er som om Jesus ganske kort og enkelt formulerer, hvem og hvad han er for Gud og for os. Det betyder dog ikke, at det nødvendigvis er nemt at forstå, for vi hører jo også, hvordan endda nogle af hans nærmeste venner og disciple ikke forstår, hvad han mener med det. Sådan er vi mennesker vist indrettet, at der popper en masse spørgsmål op, når vi hører om noget, som vi ikke straks forstår. Derfor er det heller ikke så underligt, at disciplene gerne ville have et tydeligere svar eller tydeligere bevis, så de kunne se og tro uden tvivl. Men sådan går det ikke. Jeg tror ikke, man behøver at tænke ret længe, før man indser, at man nemmere kan tvivle end tro. Også når det gælder ens sanser. Om vi så hele Guds herlighed og vældige almagt, så ville vi få sekunder efter alligevel kunne tvivle på det hele. Jo, tvivlen klæber sig til os. Tvivlen er en indgroet del af os, og derfor kan Jesus heller ikke med ét svar, der en gang for alle vil blæse al tvivl væk. Han kan med sine ord og mirakler dog inspirere til at tro på ham og håbe på, at hans kærlighedsbudskab er sand. Dog må vi selv træffe beslutningen.
Når vi vælger at tro på Jesus som Guds søn og verdens frelser, så skyldes det en overbevisning, der kommer inde fra os selv. Når Jesus siger, at han er vejen, sandheden og livet, så handler det om, at han ikke bare talte om, hvordan vi skal leve, men han levede selv det gode menneskeliv til ære for Gud og til gavn for mennesker. Hvert eneste skridt, han tog, tog han af barmhjertighed til dem, der var syge og svage, fattige og fremmede. Hvert eneste ord, han talte, sagde han for at trøste de lidende og for at irettesætte de hovmodige. Det var ikke sådan, at han bare gjorde næstekærlige gerninger, fordi han tilfældigvis kunne eller havde overskud til det. Nej, han kunne tværtimod ikke andet end at elske, for han var og er selve næstekærligheden. Når han derfor lever, ja, så er han vejen i livet og til livet. Og når han lever sådan, så siger han sandheden om os. Sandheden er nemlig, at vi ikke lever sådan. Vi ved godt, hvad vi skal gøre. Men sandheden er, at det gode, vi vil, det gør vi ikke. Men det onde, som vi ikke vil, det gør vi. Eller måske undlader vi bare at gøre det gode, eller måske tvivler vi på, hvad der egentlig er godt og ondt. Vores verden er en mangfoldighed af farver, der gør det svært for os at skelne mellem det rigtige og det forkerte. Vi er ikke perfekte, men at leve kristen, det er gennem hele sit liv at have tilgivelsen for øje, når vi lever iblandt hinanden så godt vi kan. Det kan være fortvivlende, at der ikke er nogen klar facitliste. På den anden side, så stiller det os fri til at leve vores liv efter vores samvittighed. Og så går vi vores egne veje i livet og viser, hvad der er sandt om os. Men uanset hvilken vej, hvilken sti vi går af, så ved vi godt, at vores sidste skridt en dag skal tages, og at vi ender med at gå i graven. Vi går af vejen til døden, det er også en sandhed om os. Men vi må ikke forfærdes og ikke fortvivles, for Jesus vil hente os op og ind i sin faders hus. Og selvom Jesus ikke er iblandt os i kød og blod, så er han os nær i ånd og tro. Han giver os mod på at leve, selvom vi skal dø, og han lader os ikke fortvivle. Lad os derfor i kristendommen finde frihed for tvivl, frihed for frygt, ved at følge efter i de fodspor, han trådte, da han gik sin vej i sandheden om livet. For det er også sandt om livet, at det bliver tomt og trist, hvis der ikke fyldes godt med kærlighed på. Af kærlighed kan man gøre mange ting, for i kærlighed handler det ikke om mig, men om den anden. Kærlighed er en mægtig drivkraft for os, og gang på gang ser vi, hvordan mennesker har sat deres liv og helbred på spil for andres skyld. Det var ikke kun Peter og Johannes, der engang måtte stå til ansvar for deres barmhjertighed i troen på Jesus. Mange har gennem verdenshistorien skabt lys for nødlidende og været frelserens forlængede arm ind i dystre timer. Det husker vi også i denne tid. Maj måned er for alvor forårsmånen, hvor lyset vinder frem. Og den 4. maj om aftenen sætter vi levende lys i vinduerne for at fejre befrielsen, da den nazistiske besættelsesmagt endelig overgav sig. Den 5. maj 1945 vågnede verden op til en dag i frihed og glæde efter 5 fortvivlende mørke år, hvor troen på Gud og troen på mennesker for alvor var blevet sat på prøve. Når mennesker smider Gud ud og sætter sig selv på tronen, så ser vi også en dyster sandhed om magtbegærligheden og den ondskab, der følger med. Gud er stadig smidt på porten mange steder, hvor folk har sat en anden Gud i stedet for.
En Gud, der gerne tager imod menneskeofre. En Gud, der dyrkes med grådighed, kærlighed til penge og foragt for menneskeliv. Vi mennesker kan utrolig nemt gøre livet til helvede for andre, når vi nægter, at der er én Gud i himlen, og at vi er sat her på jorden for at elske hinanden. Når Jesus siger, at han er vejen, sandheden og livet, så handler det om, at den sande vej i livet er at gå næstekærlighedens ærende. Jesus gjorde mirakuløse gerninger, men folk tvivlede stadig. Så stærk er tvivlen, så stærk er synden, at den kan få os til at tvivle på det, vi ser og hører, og tvivle om det, vi burde tro og gøre. Skal vi så bare give op over for synden og for tvivlen? Nej, tværtimod. Der er stadig behov for modstandsgrupper, der tør træde op imod ondskab og ugudelighed. Sådan gjorde Jesus, fordi han var nådens sendebud. Ved dåben blev vi kaldt ind i oprøret imod ligegyldighed, imod tvivlen. Lad ikke vandbadet have været forgæves. Lad os tværtimod finde glæde til næste kærlighed ved at huske på den påske, vi lige har fejret. Vi husker, at Jesus døde for os på en tung og mørk langfredag, så vi nu skal leve for ham. Og vi ved, at Jesus er opstået fra de døde, så vi ikke skal frygte den ukendte dag ude i tidens horisont. Vi skal ikke frygte, men vi skal kæmpe, ikke for os selv, men for andre. Af kærlighed spirer troen på, at vort håb er fyldt med virkelighed. Lad os elske hinanden og gøre en verden til forskel for dem, hvis verden er ved at falde sammen. Gud oprejser de faldende, Gud styrker de svage, Gud skaber rigdom hos fattige, og Gud gør os til den her, der viser barmhjertighed, omsorg og tilgivelse. Ingen frygt kan overvinde Guds kærlighed, men alle kan få ny glæde og livsmod ved at vandre af vejen i sandheden om livet. Amen. Lad os alle bede. Kære Gud, vor far, du har inspireret mange til at tænke på, hvordan vi kan være kirke og forkynde kristendom i denne krisetid. Vær du med alle dem, der bruger videoandagter og mange andre kreative ting, og lad dit ord blive levende for dem i deres hverdag. Ordene er ikke præstens, men dine. Og selvom vi sår og vander, så er det dig, der giver vækst. Vor ven og frelser, Jesus Kristus, vi takker dig, fordi du er den, du er. Lad os hver dag se mere af din herlighed, så vi kan leve i kærlighed. Gode Helligånd, som giver os liv og gør os glade, så glædens frø dybt i os, så vi kan smile, selvom det måske gennem tårer. Almægtige Gud, styrk og velsign vort modersmål og fædreland. Vær med dronningen, regeringen og folketing, så de bruger magten med omtanke på de svage iblandt os. Velsign vort hus, velsign vort bord, velsign den hele hvide jord, velsign os med din egen hånd, Gud, Fader, Søn og Helligånd. Amen. Og lad os med apostlen tilønske hinanden, vor Herres Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle. Amen. Vi skal synge salme 494. Kærlighed fra Gud springer lige ud som en kilde klar og ren. I den stille bund, i den dybe grund, gemmes livets ædelsten. Kærlighed fra Gud som en yndig bud, kom og smykke til os ned. Luk
kærlighed fra Gud er det store bud, er det eneste jeg vil. Bliv i kærlighed, og du har Guds fred, til Gud selv vær kærlighed. Lad os i fællesskab bede Fader vor. Fader vor, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Vi skal synge salme 411. Hyggelig rolig, Gud er din bolig, inderlig skøn. O, hvor mit hjerte længes med smerte, sukker i løn. Efter at gæste din helligdom bod, efter at bo hos den levende Gud. Godhedens kilde, orle og silde, gæst mild er du. Ved dine sale, spurmød og svale, kom det i u. Som ved dit alter den kvidrende und i dit tempel din tjener et skjul. Hos dig at bygge højeste lykke, kaldes med ret. Der lyster tunge, altid at sjunge, vorder ej træt. Til ligge lækker tager jeg fra glædens det evige halleluja. Alt dog hernede lykkelighede skal hvor dig tror. I himmerige dør han en kige fri. Ja, i hans hjerte fra tårernes dag, trappe du bygger til himmerig sal. Lykkes og trives, styrkes og blives, skal dine små vokse i kræfter, stige derefter, øje loft nu. Himle hvor øjet som græder ej mere, gudernes Gud i sin herlighed ser. Du sinde døgne, værtslige søjne, gyldne for køl, kan de vel ligne en dag af dine, som vi dem nu. Når under sang med dit vingede ord, sjælen af byer, hvor stjernerne får. Ej vil jeg bytte Gud i din hytte til
kongens plads. Bort fra det sæde, stolte beklæde, højt i palads. Godt ikke fattes, hvem du haver kær, lav der ej bænket, hvem Gud sidder nær. På søndag den 10. maj holder jeg formodentlig barselsorlov. Hvis ikke, ja, så kommer der nok en videoandagt fra mig igen. Sognepræst Katrine Gaup lægger sin prædiken op på Kongeåpastoratets Facebook-side kl. 10 på søndag, som man så kan klikke ind på og læse. Indtil vi ses igen, så vil jeg bare ønske jer alt godt. Pas på jer selv og pas på hinanden. Ha' en rigtig god søndag og på godt gensyn.